Hej, jeg hedder Ida Bobak, og jeg har tidligere løbet for det danske landshold. Det, der karakteriserer Vellingsnabegård, det er, at det er en skræntsgård med meget stor højdeforskel. Det er en skov, hvor der er rigtig mange stier, men det er også virkelig tungt og hårdt at løbe i terrænet. Så der er mange sådan forskellige elementer i skoven, både stigningen og løbbarheden. Jeg tror, det bliver vigtigt at have fokus på, at når man bliver træt, bliver det rigtig meget sværere at tage vejvalg, og det bliver også sværere at blive ved med at finorientere ind i posterne. Så jeg tror, man skal have overvejet, hvordan man håndterer det at blive træt, og at man ikke bare kommer til at tage det der stivejvalg, der går langt udenom måske spare noget højde. Det kan helt sikkert nogle gange betale sig, men man kan også komme til at være lidt for sød ved sig selv. Så det tænker jeg er noget, man skal prøve sådan mentalt at forberede sig på, hvilke tanker der kommer derude undervejs. Da jeg selv vandt VM langdistance, der havde jeg forberedt mig rigtig meget på at tørtræne, det vil sige at kigge på kortet inden og kigge på, hvilke udfordringer terrænet ligesom lagde op til. Og jeg prøvede at kigge lidt efter gode tracéer og vejvalg, som måske kunne blive relevante for banen. Så jeg tænker, at en god måde at forberede sig på, det er at kigge på gamle kort og se, hvor der ligesom er nogle stier, der måske går langs kurver og nogle, der går op og ned, og så på den måde ligesom have set nogle tracéer. Det her terræn i forhold til de andre, det er lidt mere simpelt kurvemæssigt, fordi det er lidt mere af stor skrænt, hvor nogle af de andre er lidt mere findetaljeret. Så det stiller sådan nogle lidt mere simple ovenom, nedenom eller en form for lige på vejvalgsproblematikker. Men de kan også være ret svære at tage, især med at finde de der gode vejvalg lige på.